Den aktive nødbremsning advarer dig om overhængende fare for kollision og tilskynder dig til at bremse ved hjælp af visuelle og akustiske advarsler på instrumentpanelet og det transparente display, afhængigt af køretøjet. Hvis du ikke bremser tilstrækkeligt hårdt, udløses aktiv nødbremsning for at undgå eller minimere kollisionen. Systemet deaktiveres via multifunktionsskærmen og genaktiveres automatisk, når motoren startes igen.